Hej, mit navn er Pelle Lindsten, jeg er personlig træner og løbecoach ekspert. Jeg håber, du har det fantastisk. Har du svært ved at finde en træner, en personlig træner, der kan hjælpe dig med dine mål og ønsker? Så har jeg nogle gode fif til, hvad du skal gøre. En ting, som er rigtig vigtigt, det er, hvis du har svært ved at beslutte dig nu her, hvilken træner det skal være, så er det meget vigtigt, at du går ind og finde ud af, for det første, hvad kan den her form for træner hjælpe dig med? Og der skal du se det i sådan det, at nogle gange sammenligner man meget med pris med andre træner typisk. Det kan man også gøre, men en rigtig god ting, det er faktisk, at du går ind og kigger på, hvad for nogle værdier har den her træner. Hvad kan han, hun tilbyde dig som person af træneren, så du opnår et resultat ud den lange bane? Og der kan jeg bare sige dig det, at det er vigtigt for dig, at du går ind på en hjemmeside, på den her personlige træner hjemmeside, gå ind og researcher omkring nogle referencer, hvilke resultater har personen opnået. Det kunne være vægttab, det kunne være, at personen har hjulpet en anden en til at blive endnu hurtigere, eventuelt til et maraton eller 5 km, hvad ved jeg. Men det, altså, det er forskellige referencer og anbefalinger, du går ind og læser på, og så finde ud af, hvilke resultater har træneren eventuelt præsteret. Og så skal du se ud fra det. Du skal se, hvilken værdi en personlig træner har, når du investerer penge i et forløb. Så skal du se det i den lange bane. Det kan godt være, at det er dyrt at investere i en personlig træner. Men til gengæld så skal du se det sådan her. Hvis du køber i et træningsløb med en træner, så vil du typisk opnår et vist resultat, efterfølgende I er færdige, når I træner sammen. Og den værdi har en meget, meget større værdi i forhold til, hvad du betaler for det. Så derfor er det meget, meget vigtigt, at du går ind og researcher, hvad kan træneren, hvad kan træneren ikke. Hvilke behov ønsker du at få dækket? Og så går du simpelthen i gang med at sige, okay, jeg ønsker et vægttab. Godt, jeg kan se, at den her træner har hjulpet nogle andre til at tage sig. Fedt. Er det udenfor eller indenfor træning? Det er udenfor. Fedt. Hvad for en målgruppe typisk har vi at snakke med? Er det mænd, kvinder? Og så videre. Så det er derfor, det er meget vigtigt, at når du researcher omkring personlig træning, så gør du en overvejelse omkring, med hvad du gerne vil have af resultatet af den lange bane. Og så kan det altså godt være, at det kommer til at koste nogle knaster i den lange bane. Men se dig selv som form for investering. Du prøver penge i en træner, så får du også noget ud af det forhåbentlig i den lange bane. Og det gør bare, at den har en meget, meget større værdi i forhold til, hvad du har prøvet i det i den lange bane. Så det er altså et godt fif til dig, der sidder derude, som har brug for en personlig træner og researcher. Så skal du se det i, hvad for en værdi har det. Hvad får du ud af at træne med en personlig træner i lang bane? Og så kan det godt være, at det er lidt dyrt. Men til gengæld, så har det en kæmpe værdi for dit mål og dine ønsker. Rigtig god fornøjelse.